med psoriasis og eksem over hele kroppen. Der er det jo fantastisk, fordi vi kan jo ikke som fodterapeuter behandle folk, der har eksem på benene eller her eller i ansigtet. Der skærer vi jo, der kan vi jo ikke sidde og skære, vi skærer kun på fødderne. Så det hjælper jo dem, som har psoriasis eller eksem over hele kroppen. Men når det kommer til fødder, så kan de fisk ikke gøre noget, en fodterapeut ikke kan.